med påske. Altså, der er nogle mennesker, jeg kan ikke forestille mig at skulle holde påske uden min egen familie. Selvom jeg elsker min svigerfamilie. Ja. Nej, det har ikke været altså sådan. Jeg synes bare, det er hyggeligt det hele. Jamen, har du ikke nogen faste situationer, hvis folk pludselig kommer og siger... Jamen, altså Emil, han havde jo chips med, for eksempel. Er det rigtigt? Ja, han skulle holde påske for os, og der var det sådan der, okay. Nu bliver det skørt. Uha. Men der er jo ikke en stor kulturforskel på min familie. Nej, det Vi er alle sammen jøder. Var jeg i påske? Ja. Okay. Ja, vi får lavet ting til i 5 år. Ja. Det er meget fuck. Ja, okay. Din søn, der er ikke sådan, brunsvigeren er aldrig blevet inkorporeret i påskefejringen. Det kunne man faktisk. Det kunne man det. Det vil være ret. Watch and see. Ja. Det skal nok ske. Det kommer der. Nej, men vi tager udenlands. Okay. Til et varmt land eller sådan noget? Nej, vi vil godt stadigvæk, du vil have noget påskestemning. Det vil jeg altid